I har... Oh my god. 846. Okay, Tinky Winky. Ja, jeg har 3474. Okay, Lala. 483. Hvorfor kan jeg ikke Det er hive jo mit det, lort altså. over på min... Sådan der. Okay, jeg gider ikke have beviser nu, hvor vi sidder 3 personer, så... I er alle sammen 14 plus, ikke? Kan jeg love dig? Godt, det er godt. Har I læst vores regler? Og så laver vi en lille leg her. Er den der... Hvad er det nu, at... jeg siger en ting, og så skal I sige, hvad det betyder. Ja, Okay. Okay? Aftale. VDM. det er sådan noget, hvor man kan flyve. Ja, Som det er de enig. der snyder, de kan. Ja, Men det er sådan... Det er også akavet, når man har 3000 Hvad var det? timer. Nej, det var Var ikke det mig, der power havde gaming 3000. eller hvad? Nå, Nej, nej, det der VDM. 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 Vaskning af geder, eller hvad var det? jeg ved ikke, hvad VDM er. Nej, jo, er det ikke det der? Er det ikke det der, når man snyder i spillet? Det er det der man farmer. Ja, farmer de der grønne ting. Nej. Det er det der. Det er det der, når man... Det er, når man... Når man snyder når man- Hvad er i VDM? spillet. Hvad Nej, vil det er det? ikke noget snyder, det er, Det er man... noget- Jo, det er, jo, det er når man modder. Det er det, det hedder. Nej, vent lige, jeg skal lige... Eller, vent, bare lige hurtigt, vent, jeg kan svare lige om lidt. Kan du ikke slå det op? Tænk til, Bo. Kom nu, Bo. Jeg tænker lige Skal hurtigt det på? rigtig meget. Ja, så er det slet ikke vores regler. Det er det der, når ingen RP være forud. Nej. Jeg siger det bare. Ja. VDM, det er... Det er, når I ikke bruger selv. Det er, når man- som våben, og Det er, når man kører ind i en væg med Altså, meget ikke høj den- fart. Ja, og så du ødelægger væggen, og så du får svømme til. Okay, dreng, hvad er jeg sige det? Jeg er whitelister, jeg bare. Jeg gider ikke. Nej, hvad? Vent, så skal jeg er faktisk lige gået ud fra IVM. Ja, Det det er er også. det er 8629. Så er mit nok Jeg finder 8.030, jeg finder lige hurtigt ud af det. tror jeg. 8628. 29. 29. Sådan der. Hvad så? Anders. Hvem er? Vent lige. Jeg er 8630. Pisse lort, mand. Det ville jeg have været. Nå, så er jeg så... 36. Vent, jeg har whitelist. Men jeg har whitelist. Hvorfor kan jeg komme ind? Men der skal downloading content. Så er du whitelist. Men jeg er på vej ind. Ja, det Hvad? er Det er jo fedt nok. Tænker Winky. 8630. Hvad? Hvad sagde du? 8630. Poker Jeg har aldrig været inde på serveren før. Det må du nok så have været. 8630. What Bum. the cock? Du er Men, whitelistet. har I sådan, der kommer whitelist på, har I så whitelist alle de første, der joiner eller sådan noget? Jeg har så lavet ID. Du har i det 10. Det er Alpine Network 2.0, ikke? Custom server. 15 plus månedlig. Vent, der så der 15. Var det ikke 14 plus? Det er ikke Svend Alpine, det er London Town. Ja, det er London Town bare lige. Nå, jeg troede, det var Alpine. Forklar. Jeg var inde på en forkert Discord server. Nej, Jamen, det var Nej, forkert nu går du helt galt på den. De kalder Teletubbies, bror mand. Hvorfor kan jeg komme ind på Alpine? Har den Hey ikke Svend, whitelist? du skal også være en. Hvem er der Er der tilbage? flere? Er der ikke kun 4? Nej. Eller hvad? Nej, fuck. Der er sgu da ikke flere. Hvad er det, Svend? Det kan være støvsugeren. Ja, det er den der babysol, der kan du så. Røde sugebobler. Babysolen. Dreng, så skal jeg lige høre, hvad Svend siger. Ja, du kan være baby i sol. Svend, din frække dreng. Nå, det kan ikke være med. Hvad? Og så sidder vi her. Jeg troede, vi var inde på fucking Alpine. Hvorfor har jeg whitelist på Alpine? Hvad? Gud, der skal vi have private call. Det tror jeg også, jeg har, så hvis det er den gamle database, jo. Jeg har aldrig været derinde før, seriøst. Jeg har været derinde. Jeg fik whitelist, jeg var betjent. Skal vi have private call? Nej, Det er dengang vi havde server. Der var jeg betjent den. Gud, det er altså vejen frem bare til at troll. Fuck, det er så sjovt. Hvorfor giver de os whitelist? Jeg har det på optagelse.